Halløjse folkens, velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forsing, og whoop fucking whoop. Vi skal videre her i talentfabrikken, her i min FIFA 17 karriere-mode. Men inden vi kommer alt for godt i gang, så vil jeg godt lige minde jer om, at FIFA 17 kan købes til PC på playkey.dk, og hvis der er sådan, du bruger rabatkoden Mr. Forsing, så kan du faktisk spare 3% på dit køb. Men i hvert fald, inden at vi kommer godt i gang og skal spille vores første kamp, så kigger jeg lidt på den her angriber fra Manchester City. Fordi jeg mener lidt, at når der er sådan, han er reserve derovre, så kan han måske godt blive en god ting at have her i Superligaen. Så ham byder jeg i hvert fald 13,5 millioner på, og så håber jeg på, at det kunne gå hen og blive et rigtig godt køb. Men anyways, det første hold, vi skal møde i dag, det er FC Nordsjælland. Og FC Nordsjælland, de har jo længe haft en meget stærk trup, så jeg tænkte lidt sådan, hvis jeg kan holde på bolden, så er det jo sådan set bare fedt nok. Men allerede efter få minutter her, kvarter spil, der har de altså den her, men heldigvis er Donnarumma på plads i mål. Men ellers, så igen, altså prøvet bare at leve på min hurtighed her, og det får jeg da også den her afslutning afsted på, men desværre er Sparp ikke lige sådan helt indstillet på at score. Her er det Hassan, der ligger den ind over, men desværre så bliver angriberens hovedstød simpelthen blokeret og går ud til et hjørnespark. Som jeg så vælger at tage kort her, hvor Thielemans banker den ind over, lige et hovedstød, men Nordsjællands keeper er altså bare på plads i mål. Og vi bliver simpelthen bare ved Thielemans igen fra et kort hjørne ind over hovedstød. Ikke lige så godt den her gang, men får den igen, og B beholder presset, og ja, så vil jeg ikke lige, hvad overskuddet går dertil herefter. Men i hvert fald, det var ikke så meget. Altså meget spillet, det foregik på midtbanen, og så lidt på hver vores side af banen, hvilket man også kan se her, 50-50 og et par besøg, eller et par forsøg på mål til hver hold. Og her der er tæt på at få den ind, efter at have taget den efter et rimelig dumt målspark, men desværre så kunne vi altså ikke avancere til 1-0. Her der får vi bolden rigtig godt med os her, ned til bagerste linje, ind over hovedstød, men igen langt fra inde på målrammen. Og ja, vi skulle faktisk helt hen til 90 minutter, før der sådan skete noget igen, og her der kan målmanden bare stille og roligt parere den ud til hjørnespark, og vi var altså ikke at finde foran. Igen, hovedstød, der ikke kommer helt afsted, skyder lidt udefra, lige over, og hermed, der fløjter dommeren simpelthen kampen af, og vi må altså nøjes med et point mod Nordsjælland. Men i hvert fald et point, det blev det der til, og Manchester City, de vender tilbage på vores bud, og der var sådan set, der var bare helt fjong, så vi skal bare have fat i noget kontrakt, og det er ikke sådan helt god til, så jeg sørger for at markere ham som stjernespiller og give ham 90.000 i løn. Og det var han ikke lige med til i første omgang, men jeg bliver altså bare ved med at prøve, og til sidst så får jeg ham altså og får skiftet ham ind i førsteholdstruppet, og så får jeg lige noget ros for mit talent akademi, så det er jo sådan set fedt nok. Og så har ellers bare simuleret frem her, og når desværre ikke at spillerudvikle mine spillere, før vi skal spille her mod AGF. Og AGF, det er jo et hold, der har været nede og vinde og alt sådan noget, så jeg tog måske lidt nemt på det, men det skulle hurtigt vise sig, at det skulle jeg passe lidt på med. Men i hvert fald, allerede vores nyindkøbte får en rigtig godt forsøg her, men desværre så ryger den altså ikke ind for målrammen. Og ellers, så kører vi ellers bare videre her. Man der bare tryller inde i feltet, og AGF de kan ikke lave andet end at bare at nakke ham. Og simpelthen, når han så ligger inde i feltet, det vil jo så betyde, at der selvfølgelig er straffespark. Og jeg tænkte lidt, når det er sådan, at Van der Vaart, han fik den her straffespark, så kunne han også have lov til at tage den. Og det var måske rigtig godt, fordi han placerer den lige i venstre side, og bum, så er vi altså at finde foran med 1-0. Og vi skal faktisk hen til omkring halvlejsen slutfløjt, for ligesom at bare få den med, at der er halvlej, fordi der skete faktisk ikke så meget mere i den halvlej.
AGF, de prøvede jo selvfølgelig at komme lidt fremad, men det lykkedes dem ikke helt. Og i anden halvleg her, der fortsætter vi det gode spil. Igen rigtig godt skud for vores nyindkøbte spiller her, som jeg stadig ikke kan udtale navnet på, men mon ikke det kommer, ligesom vi avancerer her i serien. Her der finder vi Tim Sparv, der får et lille skud udefra, og den placerer han altså ude ved fjerneste stolpe, og så er vi altså at finde foran 2-0. Virkelig lækkert hook her. Jeg havde ikke selv regnet med, at den ville gå ind. Jeg tænkte bare, at jeg skyder bare for at skyde, og ja, bum, så er vi altså foran 2-0. Det er sådan set fedt nok. Men i hvert fald, AGF de var altså ikke helt afskrevet nu. Her der kommer de rigtig godt forbi. Lidt en fejlaflevering, men det gør ikke så meget, når der står en til at tage den op. Og så er vi altså tre FC Midtjylland-spillere omkring den her AGF-angriber. Og så står der altså 2-1. Men i hvert fald, vi gav ikke sådan op med det samme. Vi prøvede sådan nogle ting, og det kom også til nogle chancer. Her der får vi da sådan lidt halvakavet indlæg ind, og Thielemans får også lige skud på mål og får et skud igen. Og bum, så står der altså 3-1 efter 85 minutter. Altså det her med at presse så godt, som man nu kan, det hjælper lidt. Og ja, nu kan vi da onlettet lidt mere ud i det, der er 5 minutter til slutfløjt. Og vi er simpelthen at finde foran med 2. Juri Thielemans, 3-1. Og så skulle vi ellers bare have tiden til at stille og roligt og gå. Og det gør vi også her og prøver at få spillet den lidt væk. Går ikke lige godt hver gang. Og desværre så kan vi ikke få clearet den sådan helt. Og de får altså det her skud til sidst. Men heldigvis så ryger den altså lige over. Og vi henter altså de 3 point i kampen mod AGF. Men i hvert fald, de 3 point, de lunede rigtig meget på kontoen, og det skal fejres, så vi udvikler simpelthen i Iheanacho her, som vi lige har fået købt fra Manchester City, og så udvikler vi også lidt på Mikkel Duelund, fordi jeg har lidt på fornemmeren, at han kommer til at være et rigtig, rigtig, rigtig stort, rigtig stort talent. Men i hvert fald, vi er nået til transfer deadline her. Vi har en 10 timer tilbage, så derfor så skal det altså til at gå stærkt, så jeg skynder mig at følge op på, om der er nogen, jeg har glemt, sådan, som jeg vil byde på eller et eller andet, fordi det er nu, der er sidste chance. Og det er ikke fordi, der sådan er sådan vildt meget. Der er lige en venstreback fra Frankrig her, jeg har set mig lidt lun på, som jeg eventuelt kunne bruge som noget, sådan reserve, i det at jeg har en Novak på venstre bakken, men hvis nu det er sådan, at jeg kan få bygget en ung spiller op og eventuelt sælge ham på sigt, så vil det jo være super. Men i hvert fald ham, jeg får i hvert fald accept på, at jeg godt må prøve at tilbyde ham nogle kontrakter, og det prøver jeg, og der er 3 timer tilbage, så jeg håber på, at jeg kan få den. Og ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg prøver at sætte lønnen en lille smule op for hver gang, og så til sidst, der accepterede han heldigvis også, og bum, så kunne vi altså få lov til simpelthen at samle ham. Derudover så tænkte jeg også lidt på, at jeg kunne lige prøve på Bellerin, men jeg havde så ikke lige lagt mærke til, at der kun var et par timer tilbage af transfer deadline, og jeg skulle have flyttet nogle penge rundt fra lønbudgettet til transferbudgettet for at få det til at gå igennem, men desværre så nåede jeg det ikke, og alt min forhandling det blev simpelthen aflyst, fordi der var deadline. Men i hvert fald, det er der ikke så meget at gøre ved. Jeg når ikke lige at spilleudvikle, og det er sådan lidt dumt. Men i hvert fald, jeg har fået hentet nogle af de her sådan, helt unge spillere, som mine Global Scouts de har været ude og kigge lidt på. Og det er sådan set fedt, fordi så begynder mit akademi og lige noget og simpelthen bare huse en masse af de her unge spillere, som jeg heldigvis nok lige skal tjene nogle gode penge på. Men ellers, så er det kampen mod Sønderjyske, vi skal op i, og ja, Sønderjyske, det er jo også sådan lidt et hold med gode spillere, og det går stærkt, de er fysisk stærke, men jeg får da et af de første chancer her, og det er Iheanacho, der simpelthen får et hovedstød afvist af Sønderjyskes målmand. Men i hvert fald, vi fortsætter her igen Iheanacho, der tager et spark, men bliver desværre grebet ud. Og det gik ellers rigtig godt med at opsnappe bolden her på midtbanen, og Thielemans finder Hassan herude,
der smider den ind over i Hanacho med hovedstød, men kan desværre ikke hætte den forbi Sønderjyskes forsvarsspiller. Og ja, det var sådan set, hvad der skete. Vi sad stort set på alle chancerne, og sad også på boldbesiddelsen, så det kan vi ikke rigtig brokke os over. I anden halvleg, der kommer næsten lige op ned fra centerback-positionen af, og så hamrer han den ellers bare ind, og bum, så er vi altså at finde foran 1-0 efter 52 minutter spillet. Virkelig lækkert spil, og jeg havde altså ikke regnet med, at han kunne sætte den ind der, i hvert fald ikke fra den distance af, som han skyder fra. Men jeg ved ikke, om målmanden måske var blokeret i hans udsyn eller et eller andet, så han ikke kunne nå den, men i hvert fald et flot mål, det var det i hvert fald. Og så var der ikke andet end at bare at holde på bolden, og det gør man jo allerbedst over på deres side af, eller på deres banehalvdel, og her der er vi altså tæt på at kunne få hættet den ind, men målmanden får den lige vippet lidt væk fra målets hjørne af. Og ja, i Hanacho, han skal da også lige have et skud på mål. Desværre så går den over her til i 84. minut, og ja, kort tid efter, der fløjter dommeren simpelthen kampen af, og vi henter altså også 3 point imod Sønderjyske. Og som I kan se, så vores spillere, de spillede okay. Vi havde Rasmus Nissen her, Christensen, han spiller altså til 9,0 og hentede altså simpelthen man of the match. Imens der blev vi så også tilbudt om at signe som Finlands landstræner. Det takkede vi altså pænt nej til. Men i hvert fald, husk at se med næste gang, hvordan det går her i Talentfabrikken. Jeg vil sige tusind tak, fordi du så med. Indtil næste gang. Hej hej.